Rasmus Skov, det er vel en af de mest, hvad skal vi kalde det, ærgerlige måder at tage på i dag et mål, ja, et minut før tid. Ja, altså den går jo ind i, efter 93, og det er jo på et tidspunkt, hvor altså, ja, vi trykker på for at ville vinde kampen. Vi har haft store, store chancer i løbet af kampen, så, altså, så det, at den går ind på det tidspunkt, og også fordi det er nogle lidt heldige minutter for vores del, det, jo, det tager selvfølgelig altså, meget energi, glæde ud af tingene. Og så altså i en situation, hvor I ikke har vundet i to kampe, der er mange kampe i sæsonen, men de seneste to, det har ikke givet gevinst. Hvordan ser du på det? Jamen det ser jeg, det er helt vores egen skyld. Det er fordi, vi har sat os position til at vinde kampene begge gange. Vi har haft store chancer. Imod Sundby kunne vi, hvis vi var dygtige, score en 4-5. Og her igen imod Asa, der kan vi også score en 5-6 stykker, hvis vi er dygtige. Så igen, altså vi føler jo, at vi sætter os i en position, hvor vi kan vinde kampene, og hvor det egentlig er os, der beslutter, hvilket udfald der skal være. Og ja, når vi ikke scorer, jamen, altså, så skal vi i hvert fald spille til 0, men det vil ikke lykkes med de to kampe. Så hvordan ser du sådan frem mod, hvad skal vi sige, de næste opgaver? Fordi du også nævner, som du siger, en masse gode takter. Ja, jo. Altså så i det store billede, hvis vi skal tage det rent spillemæssigt, og det at skabe chancer og sådan nogle ting, jamen altså, så er vi jo et godt sted lige nu. Det eneste, vi lige skal blive helt vant til, komfortable med, det er jo i virkeligheden at score målene. Og få den der selvtillid, fordi som træner, der håber man jo beder man til, at hvad kan man sige, ja, der kan være to ud af tre, som har en off-dag foran målet, men i hvert fald ikke, at der er tre, fire, fem stykker, der har det. Men det er jo lidt været tilfældet nu her, og det er jo som det er, men det, altså, nej, der er jo ikke, vi skal nok få scoret målet, vi skal nok også få scoret de mål, vi skal, men det kan heller ikke blive ved.